I dag der vil jeg demonstrere, hvordan det er muligt at oprette en vare på sin kassemenu i Saldi. I Saldi ligger processen inde på varekortet af den enkelte vare. Vi skal altså ind i lagersystemet og finde den vare, vi gerne vil oprette en knap for. Når man vælger en vare i lageroversigten, så får man altså den her oversigt, som vi kalder for varekortet. Det er altså her, det vil være muligt at ændre priser, tilbud og lignende informationer, hvis det bliver nødvendigt. Vi finder i bunden den knap, der hedder Tilføj til postmenuer. Hvis vi klikker på den, så åbner vi den her interaktive system, hvor vi kan vælge, hvordan og hvor vi skal placere varen inde på vores kassesystem. Som et eksempel har vi jo nu taget en vare, der hedder croissant, og her skal den altså ligge inde i den undermenu, der hedder bager. Når vi vælger undermenuen bager, kommer vi ind i menuens opsætning. Her der ser vi, hvordan dens eksisterende varer ligesom er formateret i menuen. Vi kan se, at de grønne knapper de ikke er optaget, og de røde knapper de er ligesom eksisterende og allerede har en knap på sig. Hvis vi vælger en rød knap, så vil systemet komme op og advare os, før at den overskriver knappen. Vi kan altså vælge den grønne her. Når vi gør det, så vil den altså åbne menuopsætningen for den enkelte vare. Det er herinde, vi har mulighed for at ændre, hvordan knappen den ser ud på vores kasse. Vi kan altså sætte op, hvordan det er, den skal have sin farve, sin runding, sin tekstfarve og andre diverse funktioner inde under kassesystemet her. Hvis man kigger ud i siden, så har man de informationer, der vedrører den enkelte knap. Vi kan altså se, at vi kan ændre navnet på knappen, og navnet det er jo så kun det, der står på knappen, og ikke varen. Du kan altså have et andet varenavn, end det, der er på knappen. Så du kan fx lave en forkortelse, eller du kan være mere beskrivende i din vareknap. Vi kan også se, at det er muligt at ændre prisen på varen, men også at tilføje den til den til- og fravalgsmenu, hvis man skal sælge f.eks. en burger, og kunne fravælge tomat eller bøffen i sig selv. Hvis det er, man laver en undermenu og designerer den som en til- og fravalgsmenu på en vareknap, så vil den automatisk blive registreret i kassesystemet som at være en til- og fravalgsvare, og dermed blive til en undervare, når den bliver tastet ind i systemet. Det er dermed også muligt at vælge farverne på sin knap. Man kan her vælge både tekstfarve og indfarvningsfarven. Jeg anbefaler altid, at man anvender Firefox-browseren til at vælge farvekoder, fordi at dens farvevælger er noget bedre end for eksempel Google Chrome. Man kan også åbne varekortet direkte fra menuen her, som du kan se. For at komme tilbage igen, klikker vi bare på Åbn postmenuer her i toppen. Og så kan vi fra oversigten vælge, hvad for en menu vi skal ind på. Funktionen den beskriver, hvordan man skal håndtere knappen, når den bliver trykket på. Der er flere forskellige valgmuligheder. Herunder kan du vælge varenummer-menu, specialfunktion, kundenummer, tastatur, systemknap, betalingsknap, valutaknap osv. De har alle sammen forskellige funktioner, og hvis man sætter musen over i'et, så kan man ligesom få det forklaret. Men kort sagt, så er varenummer det er en vare. Menu, der kan du vælge et menu, som man skal åbne som en undermenu. Og hvis man vælger en systemknap, så ligger der et hav af specielle funktioner, der er blevet lavet. Herunder er der bordvalg, luk af kassen, der er kasseoptælling og skuffe. Betalingsknap det bruges til at tage for eksempel dankort på beløb og andre af den slags. Hvis vi går ud på menuoversigten, kan vi se alle de indstillinger, vi kan vælge for den specifikke menu. Har vi valgt en hovedmenu, så får vi lov til at vælge, hvornår menuen skal være aktiv fra. Vi kan her se, hvis vi har en morgen- og aftenmenu, eller vi kan vælge en specifik afdeling, hvis vi kører med flere forskellige afdelinger, der har brug for at se forskellige views i deres hovedmenuer. Vi kan også ændre andre størrelser, såsom menustørrelsen, knapstørrelsen, radiusen rundt om knapperne og tekststørrelsen. Men det var sådan set alt om, hvordan man opsætter en simpel kassemenu. Du er selvfølgelig altid velkommen til at række ud til os på vores mail info@saldi.dk, hvis du har spørgsmål i forhold til, hvordan man laver en optimal opsætning til lige præcis din industri.